Jeg ser jo, der er kommet en fælles vision af, hvor vi gerne vil hen med Danmark, som tager højde for en hel masse forskellige ting. Altså, vi ved, at den her nye teknologi, der kommer rullende ind over os, den kommer til at forstyrre, kan man sige, den måde, vi har kørt samfund på indtil videre. Og der er selvfølgelig nogle ulemper og nogle fordele ved den nye teknologi, og vi har da i hvert fald diskuteret, at vi gerne vil have fat i nogle af fordelene, der er ved det. Vi skal ikke være bange for teknologien, men vi skal også være gode til at navigere i de, kan man sige, disruptions, de effekter, kan man sige, der er i teknologien, som kan påvirke den måde, vi kører samfundet på. For mig personligt har det jo været arbejde med dataetik og en øget fokus på ansvarlighed i forhold til det digitale Danmark, og at de beslutninger, vi tager som nationer, som virksomheder, de simpelthen er ansvarlige, når vi arbejder med teknologi og med data og cybersikkerhed og alt det her. Så det synes jeg er en rigtig væsentlig ting. Og så er der altså også rigtig meget værdi i, at der har siddet de mennesker sammen i et rum rigtig mange gange. Det er folk, der har fået større adgang til hinanden, større mulighed for dialog og rigtig meget lyst til at lytte til hinanden. Og det kan der komme rigtig meget godt ud af også fremover. Jamen det, der er kommet ud, det er, at vi jo for alvor har taget hul på diskussionerne om, hvordan vi får alle med på fremtidens arbejdsmarked. Jeg vil så også sige, at vi er jo slet ikke i mål, og derfor så har jeg jo en forhåbning og en forventning om, at uanset hvem der står som regeringsmagt efter et folketingsvalg, altså fortsætter vi den gode dialog. Jeg er kommet det ud af det, at vi sammen har siddet i en meget bred kreds og blevet enige om, at Danmark er en stærk nation nu, har et stærkt erhvervsliv, har et stærkt arbejdsmarked, og det kan vi bruge til også i fremtiden at være et vindernation, et vinderland, et land, der kommer ud på toppen. Selvom der er masser af udviklinger i gang, teknologisk, globalisering, handelsmæssigt, disruption, så er Danmark et stærkt land, og vi har alle forudsætninger for at fortsætte med at være det. Det synes jeg er super positivt, at der er en fælles forståelse af det.